Studieprodukt Idræt 2, Christina Borger Munk Sørensen og Emil Hermann Mortensen. vi vil i selve opgaven komme ind på nogle indholdsområder, en begrundelse, relevans for undervisning i folkeskolen og klassetrin. Indholdsområdet det er boldspil igennem idræt, og begrundelse for vores valg er, at vi har taget udgangspunkt i boldspil, da det er en del af undervisningen, som der oftest associeres med idræt, hvor vi kan komme ind på motorik og biologiske processer. I forhold til relevans for undervisningen, der kan boldspil varieres og give eleverne medindflydelse. De lærer om, at der er vinder og tabere, hvor de kan takle situationerne, og så lærer de at hjælpe hinanden ved for eksempel, at man kan lave tvillingmarker, samt at det kan differentieres og spilles på flere niveauer. Og så har vi valgt at tage udgangspunkt i 9. klasse. Vores overordnede emne her er læreprocesser og evaluering, hvor at vi har valgt et fokus eller en vinkel, som der er kommunikation. Så kommer vi ind på noget koordination af biologiske faktorer, der spiller ind. Nogle relevante læringsmål kommer vi ind på. Og så har vi lavet et fiktivt undervisningsforløb samt evaluering. Så har vi lavet egne læringsmål, og til sidst vil vi præsentere en litteraturliste. Undervisningsplanen har vi lavet, hvor vi har skrevet mål, indhold, metode og evaluering. Målet for selve undervisningen er at sørge for, at eleverne kan indgå og skabe forskellige idrætslige lege sammen med andre og opretholde en effektiv kommunikation på banen. Indholdet består i streethåndbold, hvor er effektiv kommunikation i boldspillet og til sidst evaluering. Metoden vi har valgt det er gruppearbejde og differentiering af klassen, og så benytter vi en blanding af induktiv og deduktiv undervisning. Før og efter evalueringen, der har vi valgt at bruge et evalueringsskema, hvor eleverne hver især får uddelt et papir, som de udfylder med deres oplevelse af håndbold, hvad de ved om håndbold, samt at de giver sig selv et niveau fra 1 til 3 før undervisningen, eller før forløbet, og efter forløbet får de igen et papir, hvor de udfylder samme spørgsmål, og til sidst giver til læreren, hvor at vi så kan se den individuelle elevs udvikling. Og så til sidst har vi med hele klassen en klasseevaluering. Kommunikation på banen har en stor betydning for eleverne, både for at kunne samarbejde om boldspillet og på det sociale aspekt. Kommunikationen kan have indvirkning på spillet både positivt og negativt. Derfor er det vigtigt, at der under spillet er en god og effektiv kommunikation mellem spillerne. Derfor tager vi udgangspunkt i Benedikte Madsens artikel om kommunikationstrekanten, hvor relationen mellem lærer-elev og elev bliver påvist. Her vil A være eleven, mens B vil være træneren, og C vil være det fælles tredje, som vil være spillet. Man skal være opmærksom på, at der kan opstå støj på linjen, som kan have indflydelse på spillerne og kommunikationen. Der kan fx ved en træner-elev-relation opstå misforståelser, hvis fx læreren råber en information samtidig med, at der hæppes eller der er støj fra andre spillere. Ved koordination og biologiske faktorer, der vil vi komme ind på bevægelsesformer, grovmotorik, finmotorik, biologiske processer og sanserne. Da vi har at gøre med elever i 9. klasse, altså de 14-15-årige, så går vi ud fra, at medmindre der er en fysisk forhindring, såsom et handicap, så vil eleven kunne mestre alle grupperne inden for bevægelsesformerne samt grov- og finmotorik. Ved de biologiske processer, der vil vi berøre den taktile sans, hvor at elevens berøringsfølelse med en given overflade sættes i spil. Den vestibulære sans, hvor at de finder ud af, hvor hovedet er i forhold til kroppen. Og den kinestetiske sans, hvor at det er opfattelsen af kroppens bevægelser, position, vægt og kraft gennem sansning for muskler, sener og led. Generelt så er det vigtigt, at vi ikke sætter for høje forventninger til elevens kunnen inden for de motoriske udfordringer, da der vil kunne være nogle biologiske forhindringer, som der f.eks. er elevens vægt eller muskelstyrke, der gør det umuligt for eleven f.eks. at kravle øverst op i tårne. Ud fra Undervisningsministeriets hjemmeside, der har vi valgt nogle relevante trinmål, som er relevante for vores læringsmål i opgaven. Og det er indgå i at skabe forskellige idrætslige lege sammen med andre, og beherske flere former for løb, spring og kast, deltage i regelbaserede holdidrætter og minispil.
Ud fra vores fiktive undervisningsforløb, der benytter vi i undervisningen vores viden om klasseledelse i idrætsrummet, som vi har fået fra artiklen Vækst og udvikling af Eva Wulff Helge med flere, lærerens relationskompetencer samt lærerens faglighed. Undervisningen er progressiv, da dette kan fremme motivationen for dem, der ikke er boldvante og boldglade. Materialerne i undervisningen er en håndbold, en lille grøn bold, mål, hula-hop-ringe og en væg. Fokuspunkterne i undervisningen er den nonverbale og verbal kommunikation, boldtilvænning, kasteteknikker og sociale kompetencer. I undervisningen vil vi benytte både induktiv og deduktiv metode, hvor hvert hold finder på en regel til spillet, f.eks. returaflevering. De første 10 minutter i undervisningen bliver brugt på opvarmning, hvor eleverne varmer op selv til musik, hvor en elev står for opvarmning. Trinmålet er at udarbejde enkle opvarmningsforløb, hvor vores egne mål er fokus på skulder. De næste 20-30 minutter bliver brugt på forskellige øvelser i kast og grib. Det foregår 2 og 2 som vist på animationen. Trinmål her er kasteteknikker, gribeteknikker, bevægelse på en bane. Vores egne mål er boldtilvænning og kommunikation. De næste 10 minutter består af tvillingemakker, hvor trinmålet er de mindre gode får råd for de gode. De gode bliver tvunget til at tænke over sine egne bevægelser. De næste 10-15 minutter er der øvelser i kast og grib igen, hvor man spiller fire personer i en firkant, hvor man henholdsvis kaster til højre og til venstre og lange afleveringer over på midten. Trinmål her er differentieret i undervisningen, så de mindre gode spiller mod elever med samme niveau. Dette fremmer mål og trinmål. Vores egne mål er, at alle skal røre bolden. Næste 5-10 minutter, leg med bolden, forskellige afleveringer. 2 og 2, 1 bold. Trickskud giver 1 point, eller 2 point, hvor normalt skud giver 1 point. Der er fokus på kasteteknikker og boldtilvænning. Og til slut, der spiller vi op ad væggen 2 mod 2 eller 4 mod 4. Og her er målet samarbejde samt evaluering til allersidst. Det her, det er 2 lektioner, som er starten på et længere forløb på 6 lektioner, som til slut skal ende i, at eleverne de kan gennemføre en kamp. Her ses et eksempel på en øvelse i praksis. Ved evaluering, der vil vi redegøre og give en begrundelse for vores valg. Før forløbet får alle elever til opgave at skrive på et papir om, hvad at de ved om håndbold, og hvordan de opfatter håndbold. Derefter skal de give sig selv en karakter eller 1, 2, 3, alt efter hvor gode de vurderer sig selv til at være. Efter forløbet skriver de igen på et papir om, hvad de ved nu om håndbold, hvordan de opfatter det, og så igen giver de sig selv et tal, og derefter giver de papiret til læreren, så vi har mulighed for at se elevens individuelle udvikling. Ved at eleverne før forløbet beskriver deres egen opfattelse giver sig selv et niveau og fortæller, hvad de ved om håndbold, og derefter udfylder de samme emner. Efter forløbet, så kan læreren sammenligne de 2 svar med hinanden og se, om der er sket en udvikling. Både i selvopfattelsen og så med hensyn til deres niveau og håndbold generelt. Vi har valgt at gøre brug af den her evalueringsform, da den giver eleverne noget synligt at forholde sig til, og så er det lettere for os som lærer at vurdere deres udvikling, når at vi har fået noget skriftligt at forholde os til. Vi kalder det her for historiefortælling og har fundet den på Undervisningsministeriets hjemmeside, hvor at det handler om at definere succesfaktorer og udnytte konkrete historier for f.eks. eleverne til at belyse spørgsmål, problemstillinger eller emner. Del 2 af opgaven består af vores egne læringsmål. Inden for boldspil er vores læringsmål at blive bedre taktisk og kunne danne overblik over banen i f.eks. fodbold. Derudover at kunne skabe kontrol over bolden og få boldtilvænning. Dette vil vi opnå ved de rette øvelser med bolden, passende til det niveau, vi befinder os på. Inden for dans og udtryk er vores læringsmål
at vi bestræber os på at finde passende musik, samt lære at lytte til takter og derved sammensætte og udføre en danseserie. I redskabsgymnastik der er vores læringsmål at kunne kontrollere og tilpasse muskelstyrken ved f.eks. bevægelse i ringe og lave en kortere serie med brug af ringene. Her i slutningen vil vi præsentere vores litteraturliste, hvor at vi har gjort brug af Bjørndal i klasseledelse, den nye forståelse og handlemuligheder fra 2009, det akademiske forlag, hvor at vi brugte artiklen til at kunne præsentere noget om klasseledelse, da vi henviser til, at vi har gjort brug af tidligere viden. Så har vi gjort brug af Henriksen, Christoffersen med flere fra 2007 med kommunikation i sport, hvor at vi henviste tidligere til, hvordan at kommunikationen inde på banen kunne være. Så har vi brugt Benedikte Madsensens kommunikationstrekant, psykologiske grundtemaer fra 2002 fra side 152 til 69, som vi også illustrerede i PowerPoint-showet eller screencast-showet. Og til sidst har vi gjort brug af Wulff E. med flere. Vækst og udvikling fra 1995, GEC Gads Forlag AS 1994 fra København, hvor at vi brugte den til at fortælle om de biologiske processer. Så har vi gjort brug af Dragør Håndboldklubs hjemmeside, hvor vi har lånt nogle illustrationer til forklaring af nogle øvelser. Og så til sidst har vi brugt noget fra Undervisningsministeriets hjemmeside, for eksempel til evaluering og at finde trinmål og slutmål for